Hej. Jeg er den kristne rådgiver, og i vores samtale i dag vil vi tale om fredens Gud, og hvad han lærer os om at have fred i vores relationer. Vores Herres ord siger: Fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver jer ikke fred, som verden giver. Jeres hjerte må ikke forfærdes og ikke være bange. Johannes 14:27. I dette vers lover Jesus, at han ville efterlade sin fred til alle dem, der vokser i ham. Og i virkeligheden har han opfyldt dette løfte, for mange mennesker har en dyb fred i deres liv. Men du, som lytter til mig nu, føler du, at denne fred er rigelig i dit liv? Lad os tænke over nogle bibelske tekster og begreber for at vurdere, hvor vi står i vores åndelige liv. Salme 85:10 siger: Kærlighed og trofasthed mødes, retfærdighed og fred kysser hinanden. Denne tekst viser os, at retfærdighed og fred bor i det samme hus og har et meget nært forhold. I den bibelske sammenhæng findes de altså ikke adskilt. Dybgående fred vil kun eksistere i dit liv og i dine relationer, når der er retfærdighed. Se på situationen i nationer og lande. Jo mere uretfærdighed der er, jo mindre fred findes der. Salme 37:37 siger: Læg mærke til den oprigtige og se på den retfærdige, for der er en fremtid for fredens menneske. Hvis du ønsker denne fred, så overvej at være et retfærdigt menneske over for Gud, over for din næste og over for dig selv. I Filipperbrevet 4:7 siger Paulus: Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og jeres tanker i Kristus Jesus. Denne dybe fred har kraften til at beskytte og forvandle vores måde at se verden på, begyndende med en forvandling af hjertet og sindet. Men dette vil kun ske, når den retfærdighed, som evangeliet frembringer, er til stede i vores indre. Hvis vi ser på kapitel 4 i Filipperbrevet, begynder Paulus med at opfordre søstrene Evodia og Syntyke til at blive forsonet, fordi de begge var aktive kristne kvinder i kirken i Filippi, men på det tidspunkt havde en konflikt. Derefter taler Paulus om glæde, venlighed, bøn, bønfaldelse og taksigelse. Derfor siger apostlen, at de ikke skulle være bekymrede for noget, men leve med disse egenskaber. På den måde ville retfærdighed blive frembragt i deres liv, og denne retfærdighed ville skabe den fred, som overgår al forstand, og føre dem til at tænke om verdens ting på en sund og ret måde. Jeg vil gerne udfordre dig til at begynde at anvende Guds retfærdighed i dine relationer. Jeg er sikker på, at du vil se store velsignelser og en dyb fred virke i dit liv og i dine relationer. Broderlige hilsner til jer alle, og må Gud velsigne jer. Nu vil jeg tage afsked for at fordybe mig endnu mere i studier til vores næste samtale. Del det, du har lært i dag, med en person, som har brug for at høre dette budskab. Broderlige hilsner. Indtil næste gang.